Okay, vi vil lave en hårkur, som ikke koster ret mange penge. Ligesom en almindelig hårkur, der ikke hjælper en skid på håret. Så vil vi lave en hårkur med noget fra køleskabet, som æg og mayonnaise. Sådan noget McDonald's mayonnaise, ikke? Det er så smart. Og så sådan noget olie. Og vi ville også have brugt mælk, men det blev ikke. Så nu kommer den. Okay, vi tager et æg. Det er nok til flere, men så spiller vi det i hovedet på hende. Og så tager vi lige et æg mere. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 Ej, du er så ulækker. Vi smider med æggene. Smider med æggene. Au! Den er god, den her. Hvor er det ulækkert. Du går ned til fissen. Du får de der æg, der er knækket, når du går det også. Nej. Jo, det vidste jeg godt, fordi at du skulle stille den lige der. Er du snart færdig? Prøv at se, det bliver helt rødt. Det er fordi min hårfarve. Og så skal vi have noget mayonnaise. Noget McDonald's mayonnaise. Jeg har ikke glemt det rød. Du ved godt, du kan lave den på mig nu, på grund af, at du skulle stille æg med dig, ikke? Ja. Jeg kan sagtens lave den på dig. Hvordan? Og så skal vi have noget olie. Nej. Hold det. Hold det. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Nu skal vi så lave en hårkur på Mathilde. Og det kommer til at blive rigtig lækkert. Æg! Er du klar, Mathilde? Er du klar? Ej, er du klar? Ja. Er du sikker? Jeg nyder det her. Jeg gør. Må jeg godt sidde på et håndklæde? Det der. Og vi tager lige et mere. Ikke godt? Sexy lady. Oppan Gangnam Style. Sexy lady. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만 Så noget McDonald's mayonnaise. Det er bare så lækkert. Ja. Det ser ulækkert ud. Ja. Så er det bare så er det bare med, at vi har glemt at optage det, eller sådan noget andet. Ja, det har vi. Den blinker, og der står 1,52. Og så tager vi lidt olie. Mayonnaise, det er simpelthen så lækkert, det her. Ja. Vi skulle næsten prøve det. Vi hygger os rigtigt. Ja. Med at ydmyge hinanden. Jeg har sådan noget æg her på min mave. Har du det? 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어 Så viser jeg lige, hvordan man propper en plastikpose over hovedet. Kom til det.
gør man sådan her. Og så tager man det her og presser ud. Og så binder man sådan en knude hernede bag nakken. Så har du en elastik. Lige om lidt, Mathilde. Lige om lidt. Så har du sådan en elastik her, som du laver en knold i posen med. Så tager du den rundt om posen hernede ved nakken. Den tager du 2 gange rundt, så sidder den fast. Så har Mathilde en pose over hovedet. Okay, nu har vi været i bad og fået skudt alt det der ud. Ens hår, det bliver større. Det kommer til at se sundere ud. Og det bliver lidt blødere. Lidt. Ja, men det kommer til at se meget sundt ud. Ja, men ellers er der faktisk ikke den store forskel. Men nu gjorde vi det også på en underlig måde med æggeskaller og sådan noget. Det skal I ikke tage med i. Så ikke æggeskaller. Nej, bare med æggeblommer. Ja. Så. Og olie. Ja, og mayonnaise. Ja. Men ja, altså, mit hår er blevet dejligt af det, synes jeg. Og mit hår er bare blevet elektrisk og sundere. Så det synes jeg godt, I vil tage at prøve. Yeah.